Det er Claus. Det er min fætter. Claus har læst kunsthistorie ved Aarhus Universitet og ved en masse om historie og kunst og kultur. Det er mig. Jeg er Claus' fætter. Jeg har læst informationsvidenskab, men jeg ved ingenting om historie. Eller kunst. Eller kultur. Men jeg elsker at drikke øl. Og snakke. Det gør Claus også. Apropos kvalitet, ikke? Det synes jeg lige, det er sådan lidt det overordnede tema. Ja. Der er mange af den her nærmest nyklassicistiske holdning til det, ikke? Jamen, altså kvalitet, det er bare subjektivt, og nej, det er det kraftedeme ikke. Nej. Desto mere man ved om tingene, desto bedre kan man også, decifrere produktet. Altså viden og viden hænger sammen med kvalitet på en eller anden måde. Og det er faktisk en af mine bekendte, der sagde, at Grand Prix musik er jo god musik. Og hvor til det er repliceret, nej, det er det ikke. Det er lort. Ja, hvad er det? Jamen det er jo... Det er sat med lort. Ja, det er lort. Altså det er det jo på så mange niveauer, og ikke et ondt ord sagt om, mænd måske i kjoler. Nej, det skal ikke i dag, men altså der er også en eller anden, altså ikke at den er ligefrem proportional, men der er en eller anden sammenhæng mellem kompleksitet og kvalitet. Der er også kvalitet i kunst, altså der er også kvalitet i alkohol. Nu tager vi lige, jeg ved godt, du behøver ikke at tage den her, hvis du ikke tåler det. Jeg vil gerne smage den. Jeg vil gerne smage den. Altså det her, det synes jeg også, altså så kan du kan jo lige hurtigt få lov til at vurdere her. Altså det skal være dejligt dyrt i aften. Dejligt dyrt. Altså det er jo sjovt. Jeg kan smage, den smager anderledes end nogle andre whiskyer, jeg har fået, men jeg har ikke noget vokabular der til at beskrive, hvad det er, der er anderledes. Det har man ikke, før man begiver sig ind i den verden. Nej, vel? Og det er nemlig, altså, ja, det er jo også en afgørende ting, ikke? Der skal også nogle redskaber til, og en dannelsesproces til, før du er i stand til at værdsætte kvalitet. Det er det, der skal. Så der skal viden til på en eller anden måde. Der skal viden til det skal der helt klart. Altså, det er desværre ikke, uanset hvor gerne vi vil demokratisere det der kvalitetsideal, så er det ikke, så er det ikke lige til for os alle, og er det ikke bare sådan, at det er sådan en romantisk drøm, at man jamen, altså, det er bare... Ja, på sit backbone, så kan man bare sådan ligesom vurdere, hvad der er kvalitet, og hvad der ikke er kvalitet, og det kan man ikke. Det er sjovt, ikke? Hvis vi nu taler om konkrete, fag, ingeniørfag for eksempel, altså så er der jo ingen, der betvivler, at jeg ikke ville kunne bygge en storebæltsbro, og det er jo, altså, og der tror jeg ikke, der vil være en eneste ingeniør, der siger, at kvalitet er ligegyldig, og kvalitet er let, og altså, at det er bare noget subjektivt. Nu har jeg jo faktisk lige et lille kunstværk her. Det er et dejligt kunstværk. Ja, det er et dejligt og det er original. Det her, det er jo lidt ligesom kælervaser i dag, ikke? Altså, det er overalt. Ja. Det er husmorkunst. Ja. Paul Pava i sig selv er ren. Det er skidt. Vi peger på lidt af de samme ting, fordi altså nu altså den her vinkel, det er jo netop ikke en subjektiv vinkel. Det er en lidt mere deterministisk. Det er ikke socialkonstruktivisme, vi er ude i. Det er ikke en relativisme, vi er ude i. Det er lidt mere... Det er lidt mere deterministisk. Altså, der er noget, der er objektivt bedre end noget andet. Jeg hader det der med, jamen, det er rigtig fint, hvis du synes det. Nej, det er ej din lede, solbrændte, selvudlærte mænd. Det er det ikke, og der, altså igen, også fordi, at hvis vi accepterer det, så bliver vi alle sammen dummere, fordi vi stiller os tilfreds med det, vi så selv lige engang har. Nu har jeg vedtaget, at altså, det er bare dejligt. Ja, det er bare dejligt, og altså, så kan man også flytte den fra, om det er musik, jeg kan lide, og det er kunst, jeg kan lide, det synes jeg er god kvalitet. De politikere, jeg stemmer på, dem synes jeg også, de er kloge. Flytte den fra, om det er musik, jeg kan lide, og det er kunst, jeg kan lide, det synes jeg er god kvalitet. De politikere, jeg stemmer på, dem synes jeg også, de er kloge. Apropos politikere, nu laver vi lige den her med at kaste bolden over til hverdagen der, og så kan man lige føre den videre. Fordi jeg har faktisk... Man skal passe på med at smide den til hverdagen, for den bliver der lang tid, altså i dag. Som man siger. Det her, nu ved jeg ikke, om man kan sige, om det decideret noget med kvalitet at gøre, men det er måske kvalitet i det politiske liv. Men nu kan vi se. Jeg ved ikke, om du så den. God aften. En torsdag i december sad jeg på gulvet i en stue i Valby. Jeg havde Holger på 6 måneder på skødet. Jeg var på besøg i mødergruppen. Og er der noget mere livsbekræftende,
end at blive hevet i næsen af en nysgerrig baby. Det er der ikke. Børn er dejlige. De er det vigtigste, vi har. Og hvis vi bliver spurgt om, hvad der betyder mest for os i livet, så vil de fleste svare, vores børn. Det vil jeg i hvert fald. Der føler jeg mig som homoseksuel. Men børn er ikke kun vigtige for deres forældre og bedsteforældre. Prøv at lægge mærke til, at der på De er vores Zoom, der fælles lige stille ind mod fremtid. hende nu. Derfor skal vores børn og unge lære mere. Det er herinde, vi skal mærke. De har fået Kan du flere mærke timer i det? skole, Herinde. og de skal have action. undervisning på erhvervsuddannelser og gymnasier. Og nu er tiden kommet til de helt små. Det er de tidlige år, der former Holger og andre små børn. De skal have en barndom med tryghed og nærvær, Men hele den her tale med her, glæde og leg. altså, jeg blev simpelthen så træt, da jeg så det. Det er så opsat. Ja. Det er så scriptet. Ja. Der blev zoomet på de helt rigtige tidspunkter. Hun sætter hendes gestikuleringer, de er fuldstændig timet og tilrettelagt. Hun er en robot. Det der, det er Grand Prix for politikere. Altså, ikke? Og der er ikke et ord i det, hun siger, som ikke er blevet vendt 1000 gange. Nej, 1000 gange. Lige altså, præcis. Lige præcis det der, ikke? Det er et slør af spænd, og det gør mig så træt. Set i sådan et formidlingsperspektiv, så kan man måske sige, at det er kvalitet, fordi at det er, så fremt, at Danmarks befolkning så ligesom responderer positivt på det her. Ja. Altså, jeg gør ikke, men jeg tænker, at det er der måske mange, der gør. Det vil jeg våge at påstå. Det må den danske befolkning kraftedeme også gennemskue. Det håber jeg. Altså, det er ikke noget med, altså jeg kan egentlig godt lide at stemme lidt derover af. Det er ikke så meget det, men altså, jeg synes også hun er, det er fint. Men altså, men det er bare, det er så uægte. Ja, det her med, at man altid, altså alle politikerne altid, har filtreret og tilrettelagt deres budskaber, inden det kommer ud, er også, tror jeg, hæmmende for, jeg tror, det er hæmmende for, hvis vi nu skulle snakke kvalitet i den politiske debat. Ja. Jeg så en ældre, jeg kan ikke huske, hvilken statsminister det var, men vi er tilbage sort-hvid tid. Sort-hvid tid, ja. Gamle dage. Super gamle dage. Og det var et udpluk fra nogle taler på Folketingsstolen, og det var bare fantastisk. Det var fantastisk, så totalt fløjtende ligeglade de var for alt, hvad der hed folkelig tække. Og altså, det står og citerer fra diverse rapporter fra Nationalbanken, og og altså, der er ingen følelse for, her for Danmark, de skal ikke ind, og det på en eller anden måde er det jo helt vildt forsonende. Det er jo ikke kun politikere, der gør det. Altså, vi lever i et samfund, hvor man hele tiden arbejder med, at vi søger meget at tilrettelægge nogle budskaber, så vi taler til følelserne hos Gud og hver mand. Og nogle gange så tænker man, jamen altså... Men det er jo så det, de alligevel ikke gør. Jo. Nej, altså, det rammer ingen følelser. Det rammer ingen følelser. Det er jo en fuldstændig monoton monolog, de har, ikke? Altså, Birthe Rønn Hornbech er jo blevet beskrevet som en fuldstændig katastrofe i dansk politik, men jeg har dog en følelse af, at jeg rent faktisk har hørt hende ytre synspunkter, hun mente. Altså, ligesom med lille Johanne, altså det har man også en lidt følelse af, at hun råber lidt, når hun er træt af det. Ja, men det, altså, og det kan jeg godt respektere. Ja, og det, jeg synes faktisk også, altså nu er jeg jo, sådan næsten fascist, men jeg kan godt lide Johanne for det der med, at der er det element af ægthed. Altså, og jeg synes også, jamen altså, det der med at stemple hende som politisk uprofessionel, fordi hun blev monstersur over, at Socialdemokraterne, de skippede Enhedslisten. Eller det er da klart, at du pist over det. Det er da klart, at du pist. Altså, hendes modstander, som under vis faner, jeg sådan, engang troede, jeg var, handler jo så også sin menneskehed igennem, men det skulle han måske lade være med. Ja. Det er ikke helt det samme. Det er ikke helt det samme. Det virker ikke så godt. Nej, der vil jeg sige, der var det måske bedre bare virkelig at kaste noget spindoktorkontrol max. Bare fuldt drøn på den, ikke? Ja. Og lige, tage nogle billigere fly. Eller noget. Så det Jamen, i det hele taget, jeg tror at dealen, den skal bare være, at han er fuldstændig pakket ind af rådgiver, hvis han skal være statsminister. Det er jo...
Altså, Et godt tykt Armani-sæt bag den der øldunk der, ikke? Og så bare en sværm af spindoktor. også fordi, at stort set alt hans menneskelige nærvær, der kommer igennem, det er så vrede. Altså, Det er... og uberettiget vrede. Altså, fuldstændig. Jeg bliver sur, fordi jeg er blevet taget med fingrene i Ja, klejndåsen. det er den der rasende bowlingkugle, der bare kommer trillende ind over befolkningen, ikke? Ja, der kommer vi måske lidt tilbage til det med kvalitet. Altså, hvis man subjektivt vurderer, at jeg synes, de er dygtige politikere, som er dygtige til at bedrive deres værv som politikere, så er vi jo da i hvert fald også ude på en heftig glidebane. Altså, Ja, det er det. Så er det er et kæmpe problem. Ja, altså. Men der er nok ingen af os, der i virkeligheden er kompetente til at vurdere det under nogen omstændigheder alligevel. Er vi det? Nej, og dygtig politisk håndværk. Nej, jeg har bare læst i Ekstrabladet, at Lars Løkke er en dygtig politisk håndværker. Ja. Jamen, det er jo Ekstrabladet, det er sandt, det meste af det der. Det er det fuldstændig sandt. Ligesom den der, 3-årige mand fra Mars, der var der. Han glæder mig til at se. Der er mange gode ting. Altså. Ja, det er det rigtigt. Faktisk BT, de kan det samme, fordi heroppe, der har vi lige, jeg klager lige lidt over BT. Nu skifter vi lige spor, kan man sige her. Men altså, det er jo BT på Facebook nu. Okay. Og der står der, kan man være troende muslim og sammen med en af sit eget køn? Ja, siger den iransk fødte kvinde Elin eller Eli Joka. Altså Eli Joka, undskyld. Jeg sidder her og halvbøvser, men det er også fint nok. Hun er jo en, hvad kan man sige, en forholdsvis sådan, ja, altså hun er solariebrugende Østerbro kvinde, ikke, med en lille hund, ikke, og meget velmenende og alt det her. Det er hun. Hun er velmenende, og hun er rigtig sød. Faktisk ikke hende, jeg har noget imod. Altså hun er rigtig fin, ikke? Kan man være bla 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 og sammen med en af sin eget køn? Ja, siger hun. Så læste jeg lige artiklen på BC, og nej, siger hun rent faktisk. Nej, siger hun. Der kan man sige, der har de ikke gjort det helt godt nok. Nej. Men det synes jeg i øvrigt, er et gennemgående træk for både BT og Ekstrabladet, at man sætter gerne en overskrift og skriver en artikel om noget helt andet. Eventuelt det modsatte. Fuldstændig. Det her, det er nemlig det diametrale modsatte, fordi hun siger faktisk hernede, at bla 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 bla, jeg var praktiserende muslim, opdragelse og kultur, bla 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 bla. Et eller andet med, jeg er godt klar over, at der ikke er nogen religioner, der faktisk hylder homoseksualitet. Men i bund og grund drejer det sig bare om at lytte til sig selv. Det er sådan lidt oversat, det hun siger. Ja. Og det kan man sige, ja, det har jo så ingenting med religion at gøre, det hun siger i bund og grund. Fordi hun er godt klar over, at det går sgu ikke. Det går ikke. Lige meget, hvordan hun vender drejen. Hun har læst hele Koranen igennem. Hun har læst den i 10 år, sådan noget. Hun har fundet ud af, den kan ikke græde, boys. Det går ikke. Det kan jeg ikke, det her. Det er pisse. Der er ikke et loophole. Der er ikke et loophole. Der er ikke en eller anden måde, jeg lige kan smyge mig ud omkring det. Jeg må ikke knalde andre kvinder. Det må jeg ikke. Og det har hun så fundet ud af. Men alligevel så formår BT. Og så er der jo selvfølgelig tusindvis af folk herinde på Facebook. Det er fantastisk, du er sådan en stærk kvinde. Det er jo også bare fuldstændig lige meget. Vi skal bare gøre det, vi synes er rigtigt selv. Bla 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 bla, ikke? Den ene og den anden, så velmenende kommentarer. Idiotiske kommentarer. Og der, jamen, hvor mange likes er der inde på den her? Det er jo helt vanvittigt. 3.000 personer, der synes godt om det. 3.000 personer er forholdsvis hjernedøde. Altså, det er simpelthen... De har jo heller ikke læst det, vel? Nej. De har ikke læst det, de har læst overskriften. Ja. Og det er den, de liker. Det er overskriften, de liker, ikke? Altså, og jeg var faktisk, jeg var lige i haterhumør der, og så tænkte, hun ved ikke en skid om det, hun har aldrig læst Koranen og sådan noget. Men det viser sig faktisk, at okay, hun har faktisk læst Koranen i 10 år og sådan noget. Og hun siger det egentlig også selv. Men det er ufattelig dårlig journalistik, ikke? At de rent faktisk siger det direkte modsat af, hvad hun siger, ikke? Ja. Og sætter det ind som en overskrift. Det synes jeg faktisk er meget ulydigt. Helt vildt faktisk. Det er det. Og synd, fordi at det er jo ellers for så vidt en fin nok historie at komme ud med, at, at der er sådan nogle, Bestemt. Og i øvrigt, altså... Der er ikke noget galt med hende og den der lille chihuahua. Nej, altså, det er også, altså, det kan jo være, at de har en anden slags lesbiske over i Iran, fordi jeg tænker sådan, jeg husker ikke den der slags fra min ungdom. De var mere sådan... Nej, butch, tænker du? Ja, de var mere altså, sådan, arbejder i... Men det er muligt, det er fordi, det var tilbage i 2000-2005. Ja, altså hun ligner da helt klart en, der... hvad kan man sige? Altså, jeg tror, hun har den kromosomsammensætning, som officielt berettiger til at blive, at man er kvinde. Det er helt sikkert. Altså, hun ser fint ud, men lidt i den der... Altså,
med at kaste den der månedsløn i solariet, og så gå amok, ikke? Og så, det er ikke, den er ikke så, jeg er ikke så meget Nej, til jeg den synes type, ikke, hun jeg synes også lige, hun skulle hætten der. Og, ja, hatten der, så altså, man- lidt rapper-agtig, og sådan, men og lidt moderne, og chihuahua, altså, det er ikke lige mig, men altså, hun er sikkert rigtig sød, og alt det der. Lad os gå væk fra hende. For jeg tænker, sådan noget som, hvordan man repræsenterer Danmark, der kan der også godt være en lille smule kvalitetsforskel. Ja, Og nu så jeg jo, hvad det hedder, en vanvittig, grundig og meget, meget, meget saglig avis, altså der virkelig, der laver journalistik på højt plan, og her taler jeg selvfølgelig om Haderslevbladet fra 2008. Og der har vi en lille artikel med, hvordan Pia Kjærsgaard laver æbleskiver. Rigtig danske æbleskiver, der har vi også lige opskriften deroppe, ikke? Og hun står og smiler med et skotsk ternet rødt forklæde, og laver de her gode danske æbleskiver. og hun værner om traditionerne. Hun værner om traditionerne, ikke? Altså, og det er... For de er under angreb. Ja, hjemme hos os, der værner vi om traditionerne, ikke? Altså, og der er æbleskiver, og det er rødt, og det er smilende. Og det er selvfølgelig rigtig lækkert, ikke? Jeg tænker bare, hvis jeg skulle repræsentere Danmark, altså sådan en dansk nationalret, det var ikke sådan af... Altså, Pia Kjærsgaard, hun er sgu sikkert sød nok, men af æstetiske årsager, så var det nok ikke det der billede, jeg havde valgt, vel? Det var det ikke. Nej, men jeg tror, jeg forestiller mig i grænselandet, der er man sådan, altså du skal forestille sig, der Tyrol snakker vi om der, altså sådan lige der, og så... backslash Haderslev, ikke? Backslash der Haderslev, er det jo ja. sådan stadigvæk, de har jo plakater på væggene med sådan, nu kalder moder Danmark på sine børn for evigt på tyske ørn. Selvfølgelig. Altså det er... Jamen det er det, men altså... Der tror jeg, den går rent ind. Jamen, det kunne Og selvfølgelig er gøre. det dansk melis, hun har stående på Det bordet? er nemlig dansk melis, hun har til at stå på bordet. Det er så dansk. Jamen, og den lille, hvad det hedder, Og der er kransen der. der er ikke engang lige snege sig en lille krydderihylde ind, hvor man ser basilikum. Fy for satan, du. Sådan noget basilikum og nærekrydderier, dem vil vi slet ikke have noget som helst af. Men altså, hvis jeg skulle repræsentere noget dansk, så var det måske mere sådan, altså jordbær, noget i den stil der, jeg tænker, hvor vi sådan, det var mere sådan, Det er, så tænkte jeg, og kunne sælges. her får vi så også et billede af, at Danmark holdt ikke op med at eksistere umiddelbart efter indspillingen af Matador. Præcis. fordi Det er et progressivt Danmark med forholdsvis meget foundation på, men bortset fra det, så er det skarpt, moderne, jordbær, og lige der er nogle små seksuelle undertoner. Uden at være hovedet. Nej, men det er ikke... Og der kommer det danske frisind ind. Det synes jeg måske præcis, ikke var... det er på mange planer. Det er dansk frisind, det er jordbær, det er formentlig fløde, det er det er virkelig skarpt. Jeg tænker nogle gange i den der debat om danske, kvaliteter. Ja. At det er uheldigt at få den der sammenblanding med, altså jeg elsker flæskesteg, jeg elsker, smørbrød og fantastisk. Kom ikke her, men jeg synes bare, det er sådan meget uheldigt at få den der sammenblanding med, at de værdier, vi skal forsvare, ligesom er bundet op på bestemte fødevarer og hvad det er sgu absurd. Og et hvad skal man sige, et særligt billede af altså som historiker, så synes jeg da, at vi skal hvad skal man sige, værne om vores kulturarv også, og det er jo så også nogle tuttenuttede bindingsværkshuse og sådan noget, men det er jo også, det er jo også, modernistisk byggeri af, det er jo alt muligt andet, og eller Tivoli for den sags skyld, som ikke har trukket så meget på inspirationerne fra den danske fortid. Det er jo sjovt, ikke? Altså, det er jo sådan et godt eksempel på det der med, altså Tivoli er for mange sådan indbegrebet af det danske, og det er også sådan nærmest bedre end alle andre forlystelsesparker, fordi det ikke er stort. Altså det ved jeg jo heller ikke, om en kvalitet i sig selv. Men det er det lidt, når danskerne ikke. Altså, dværg, det er en kvalitet. Vi har noget med, jeg synes næsten nogle gange, vi tale sætter småt som en kvalitet. Ja, det er rigtigt. Altså, kommer nok ikke uden om, at selvom jeg tror, der eksisterer jantelov alle steder, så har vi jo noget med den der, det småt er godt.
Altså, jeg tænkte på, jeg kan sådan huske, hvad er det spiller sig ud i nærmest alle sammenhænge. Jeg kan huske, da Den Sorte Diamant blev bygget i København, så fik den kritik af mange rædselsfulde bygninger, og og det gik næsten alt sammen på, at egentlig grundlæggende det, at den var stor. Den er stor, og den dominerer. Den stor sort ting, og den står der og rager op, og sådan lidt, den rummer Saxo Grammaticus, den rummer, eller originaldokumenter fra hans manuskript, H.C. Andersens original manuskript, og Søren Kierkegaards original manuskript, og og Grundtvigs, Niels Bohr, og jeg tænker sådan lidt, altså, hvis ikke sådan en bygning, den skulle have patos, altså... Jamen, det må vi godt have lidt mere. En lille smule mere patos, en lille smule mere storhedsvanvid. Ja. Og det er helt klart også en af de ting, jeg synes, der ikke er ret fantastisk at bo hjemme. Altså, jeg kan huske, at amerikanske udvekslingsstudenter snakkede lidt med, og man kan sige, noget af det, der sådan var lidt kendetegnet ved Danmark, at det er sådan et stort fællesskab, men også en vis form for middelmådighed. Ja. Altså, det bliver jo hurtigt sådan laveste fællesnævner. Og det bliver sådan meget småt og meget demokratisk. Og man kan ikke stikke næsen alt for langt frem. Nej, fordi vi skal helst alle sammen kan være med. Ja. Og der er ikke noget, der er ret meget bedre end noget andet. Og det er der jo. Det ved vi jo. Det har vi allerede fået cementeret nu, at der er noget, der er bedre end andet. Ikke? Altså. Jamen der, så er vi, som sagt, så er vi også, eller som du også indikerer, så er vi tilbage til det med kvaliteten, ikke? Det der med, det er præcis. At vi har måske nogle gange lidt sådan, vi har det lidt hårdt med at anerkende kvalitet, altså det, altså, fordi det kunne da have været, det var da sikkert lige så godt, det jeg selv lavede, ikke? Altså det, altså det er ikke lige så godt med sex i familien, Brønderslev, som sex uden familien. Det er det ikke. Nej, det altså det er det bare ikke. Så simpelt er det. Altså. Det må vi bare erkende. På mange måder ting ved Brønderslev som jeg var satan du. Altså Brønderslev ses bedst med omkring 130 km/t. Det er bare blæsende lige igennem. Det er, og det siger jeg med et solidt kendskab til Brønderslevs bagside. Altså det skal vi så ikke vide noget af. Den bagside har jeg ikke. Den har jeg ikke.